Jeg har en helt lille klagepunkt over vejrudsigterne i øjeblikket, og jeg synes, at vi kan lave en bedre vejrudsigt. En bedre vejrudsigt? Jeg synes, vi skulle overlade det til de andre, altså. Nej, men jeg synes, jeg tror, vi tager en vejrudsigt. Vi kommer tilbage til det om lidt. Først, Gangway! Tak til Gangway, og endnu en gang tillykke med alle de der Grammy.